Hej og velkommen til Hobby Motor. Det bliver lidt noget andet i dag. Det er jo stadigvæk midt februar, da det her det bliver optaget. Og det er jo sådan en naturlig stille periode i sådan et værksted ligesom mit. Så må vi finde på noget andet at lave. Og i dag der skal jeg skifte nummerpladen på min cykelholder. Jeg var så heldig at få mig en ny bil her i eftersommeren. Og der er det jo sådan, at når man har en cykelholder bagpå, så skal nummerpladen passe. Og jeg har fået den nye nummerplade fra Skat, og den skal vi have sat på. Men der er noget med nogle regler om, at de her nummerplader, de skal vist sikres lidt. Så den her, den sidder med sådan nogle clips, og så sidder den med to bolte, som skal kappes af, så man ikke sådan lige umiddelbart kan tage nummerpladen af. Det er i hvert fald sådan, jeg forstår det. Og jeg tror heller ikke, hvis man skal stjæle nummerplader, så er man i hvert fald halvvejs imbecil, hvis man stjæler en af de røde her, som indikerer, at den sidder på noget ekstra udstyr til bilen. Jeg tror ikke, hvis man sætter den her på en anden bil, så tror jeg nok, at betjenten han får en stoppet lynhurtigt. Så det er ikke så super vigtigt. Men igen, som jeg læser det, så skal selv sådan nogle anhænger her også have de her sikringer. Og det foregår jo med sådan nogle skruer her. Og dem skal vi lige have ud. Og hvad ligner det? Det der, det ligner jo en ganske almindelig Philips skrue. Så lad os se, om den her den kan håndtere opgaven. Det kan den. Dejligt. Sådan der. Så er der de clips her. Der skal vi lige om på bagsiden af cykelanhængeren, eller cykelholderen, tror jeg den hedder. Så skal I lige se, hvordan de virker. Heromme på bagsiden, jeg håber I kan se det, herinde og herover, der sidder sådan nogle clips, som lige kan, så fløj den af hækken fældt til. Men det kan også være, at den næste, den gør det. Ja, det gjorde den også. Dem skal vi bare lige have fundet. Og så sidder der to mere nede i bunden. Så dem tager jeg lige af, og så skulle nummerpladen gerne komme løs. Så fik jeg indfanget klipsene igen. Og jeg kan se, at der er kun to af dem, fordi pladen kommer ud. Sådan, så kan man tage den af her. Se. Et stykke brugt nummerplade. Og så skal vi jo bare have den nye i. Der sidder her. Sådan. Men jeg skal have lavet to huller, og det skal vi have boret. Og der tror jeg bare, at jeg bruger den gamle nummerplade som skabelon til det nye. Så jeg finder lige et bord, og så får vi lige boret to nye huller i den nye nummerplade. Så fik jeg fundet et bord. Det virker til at være 3,5 mm. Så jeg lægger bare den gamle nummerplade oven på den nye nummerplade og liner den op. Og så skal vi lige se, om vi ikke kan bore et hul i den her. Sådan. Det er heldigvis lavet i sådan noget aluminiumshaløjs, de her plader, så der er ikke sådan, at det er vanvittigt hårdt at bore i. Så prøver vi lige igen. Nå, det kan godt være, at vi skulle tage og ramme hullet egentlig. Så. Og så har vi to nye huller. Se, den kommer godt nok tæt på det D, der er her. Og det kan betyde, at når vi sætter den her på her, at det bliver lidt noget sjovt noget. Men det er der ikke noget at gøre ved. Det er sådan, det er. Vi skal line op med de to huller, der er her. Sådan der. Der er i. Der. Så skal vi se, om der er power nok i den her til at kan skrue det hele sammen igen. Nej, det er der ikke. Jeg skal lige finde en lidt kraftigere skruemaskine. Vi tager den her. Sådan. Og flyt dig lidt. Sådan der. Så skal jeg lige have de to clips på her, og de skal jo på. Heromfra. Sådan der.
og sådan der. Og så har vi de her to dækknapper. Sådan der. Og sådan der. Ikke helt fin i kanten. Hvis man læser inde på skatside, så må den faktisk ikke dække ind over der. Men jeg tror nu, at betjenten han synes, jeg har gjort et ordentligt job her. Det skal nok gå. Så. Det er faktisk, hvad jeg havde med i dag. Er der noget vedligehold på sådan en cykelanhænger? Nej, det er der ikke. Andet at tjekke, at pærerne i lygterne, at de er, som de skal være, og der er ikke nogen, der er sprunget. Men det opdager man først, når man sætter stikket i. Ellers så kontrollerer jeg bare lige, at stikket ikke har nogen revner, og jeg vasker den typisk, inden jeg sætter den ind. Så det, der er på den nu, det er bare overfladestøv. Men altså er det bare lige at gå den igennem, om tingene virker, og hvis der er noget, der bevæger sig meget, så får det smurt på sådan en her. Jeg smører den simpelthen bare med lidt silikonespray. De steder, hvor der er noget bevægelse. Alt det her, de her strapper, som kan gå her i, det er ren plastik, og dem gør jeg faktisk ikke, dem gør jeg ikke noget ved, anden at vaske dem. Det var, hvad jeg havde med i dag. Det var ikke så meget med en motor og tændrør, men det er en af de små ting, som også skal laves i sådan et værksted som mit. Kommentarer? Ja tak. Gode, positive kommentarer. Altid velkommen. Har I erfaringer med at skifte plader eller forslag til, hvordan man ellers kan gøre det? Jamen endelig skriv det i kommentarfeltet nede, så kan vi alle sammen lære af det. Og indtil vi finder noget andet at skrue i, der forhåbentlig enten har en karburator eller et tændrør, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.